Jeg hedder Henrik Larsen, og jeg er 51 år gammel, og jeg bor i Odense Kommune, og jeg er kommet her ved Ortos siden omkring foråret 2013. Min bandagist er Helle Harbo, og vi har haft et rigtig godt samarbejde i alle årene. Jeg kommer her ved Ortos, fordi de har hjulpet mig med at få lavet nogle armstrækscanner og nogle fodkapsler, som hjælper med at få korrigeret min fodstilling. For en del år siden, tilbage i 2012, var jeg ude og køre i min handicapbil og havde min mor med som passager. Og så havde min mor sådan over flere gange undret sig over, at når jeg kørte bil og havde det her faste holdepunkt i rattet, at den rysten, som jeg ellers lider rigtig meget af i min arm, faktisk ikke var eksisterende, når jeg kørte bil. Og så snakkede min mor om, det kunne være sjovt, hvis man kunne gøre et eller andet, for at jeg ikke havde rysten som sådan i dagligdagen. Og det var forløberen for at få lavet de armstrækscanner, som jeg i dag sætter med. Det er selve trykket, og så det, at mine arme er helt strakte, der gør, at min rysten bliver minimeret temmelig voldsomt. Jeg kommer hos Ortos, fordi jeg har oplevelsen af, at ved Ortos tager man hensyn til det individuelle menneskes særlige behov for forskellige hjælpemidler.